Hvad ser det sammen, det har man her? Og i dag så ja, laver jeg først videoen nu, fordi og klokken den er cirka 9 stykker eller sådan noget. Hvor at, jeg først laver det nu, fordi at vi har været til usability test. Og, og det handler om, det er, at hvor vi skal prøve at teste, eller se brugerne teste vores program, sådan et decideret fysisk program. Og, og så lavede vi noget, som hedder Instant Data Analysis, hvor vi på en dag prøver på at analysere alt det i vores program, og så prøver at finde ud af, hvad vi skal gøre bedre i den. Så den foregår på den måde, at vi først finder nogle spørgsmål og nogle opgaver, at brugerne skal lave for vores program. Og så skal vi ligesom tage tid på, hvor lang tid det tager, og hvor irriteret de bliver af det, og hvad det hedder, og hvor nemt det er at finde det og sådan noget. Og så skal vi prøve at analysere det. Man kunne også optage dem, og så se på det, ikke? Men det er valgt, vi ikke at gøre, fordi at det vil måske være lidt spild af tid, fordi at det tror jeg ikke, vores program er sådan, komplet nok til at kunne gøre. Men ellers så går det meget fint, altså, vi er færdige nu, og vi er alle sammen trætte, og det kan jeg også godt forstå. Så det vi mangler, det er ligesom at skrive de usability ting ned i rapporten. Vi har selvfølgelig kommet glæde af, men vi skal lige skrive ned i rapporten. Og så er vi færdige med den del. Og så bagefter så skal vi lave en unit test, hvor at, hvor vi skal teste vores program efter nogle, for at se om vores program overhovedet laver det, som vi gerne vil have det til at gøre. Så ja, der er ikke mere i det faktisk, og der er ikke så meget kalendergave i det her, men hvis I vil se en der kalendergave, hvor I kan downloade noget, så kan I prøve at kigge ned i beskrivelsen, eller ja, ned i beskrivelsen på min hjemmeside internet-gang.dk, hvor at, I kan se en kalendergave for hver dag indtil den 24. Og jeg ved faktisk ikke, hvad der skal komme den 24. fordi at jeg ikke ved, hvad for en gave det skal være endnu, fordi at hvis I kigger på min hjemmeside, så er der faktisk en form for julegave allerede forvejen, hvor jeg kan downloade gratis og lovlig musik. Og så har jeg sådan en kæmpe liste over i sider, hvor I kan downloade den gratis og lovligt. Så ja, så jeg håber i hvert fald, at ja, den her video kan bruges til noget, ellers så laver jeg den bare mest for sjov. Men ellers så er jeg faktisk i gang med at lave mad, og man kan se, jeg vil lave noget laks. Husk at spise fisk 2 gange om ugen, eller sådan noget i den stil. Men ellers så, ja, ellers så går det fint nok. Så tak fordi I så med, og ses til i morgen. Peace!